Så er det tid til kampen om de blå bold. I weekenden 25. og 26. august afvikles DFDS Seaways Dansk Travderby på Charlottenlund Travbane. Det bliver et brag af en folkefest, når du ud over travløbene kan opleve Rasmus Nør og Michael Carøe på scenen søndag. Hele weekenden er der mulighed for flotte pengepræmier i V65 og til de mindste er der hoppeborg, ponyridning og minitivoli. DFDS Seaways Dansk Travderby på Charlottenlund Travbane. Altid sidste weekend i august. Læs mere på travbanen.dk. Det bliver et brag af en folkefest på travbanen.